Velkommen til Robins Gadgethjørne. Og det er det sted, det her det er en lille serie vi laver, hvor jeg laver nogle en slags anmeldelse på mine små sidedimser. Den er måske ikke lige så fed. Det her det er en iPod Touch klon. Så klap. Så til nys. Ah, for et klip, men altså på første øjekast så tænker man måske: wow, lægger man lige herovre til sengen i stedet for. Har jeg en bedre lampe? Jeg har sådan en lampe der. Den laver virkelig meget lys. Den er god til at optage med. Der har vi den her. Og på første øjekast kan man måske se sige: wow, den ligner sgu da en iPod Touch. Den vil jeg. Hvad har den mund kostet? Ja, den gang jeg købte den, der kostede den 300 kroner. Den har så 1 GB hukommelse, og så er der plads til et mini SD-kort, hvilket er rimelig irriterende, men det ikke bare kunne være micro SD. Ja. Den har så et kamera. Altså, du skal lige sige, at den koster 200 kroner, hvis du køber den i dag. Den har så en touchscreen, som siger en ufattelig underlig lyd, når du tager hånden op af den. Det lyder som et stykke plastikfilm, når du sætter det uden om et stykke om en tallerken, og så sidder og kører en finger op af det. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Den knaser. Der har vi et kamera. Og det virker ikke ret godt, for det sidder ikke engang i midten. Amatører. Så har vi sådan en reset. Så den går fast. Tror mig, det gør den. Så kan vi prøve at tænde for bæstet. Ja, det ser svært ud. Mini MP3 player. Kan I lave mere fucked up? Så der har vi nogle dem, som jeg kan. Musik, video, fotos, FN radio og sådan noget. Prøv at gøre det musik. Ja, begynder at spille den. Det er gammel musik, jeg har ikke pillet ved det i længe. Den har sådan højtaler og sådan. Lydkvaliteten er ikke dårlig, men den er ikke god. Der er ikke sådan, at jeg sidder og siger: wow, mine ører, de får mine ører har orgasme. Ja, jeg skulle bare bruge det udtryk. Det er så sejt at bruge. Excitement, det er sjovt. Og så vil vi se, touchscreen er ufattelig uresponsiv. Hvilket pisser mig af. For eksempel, skal tilbage til listen her. Nu går du tilbage til listen og musik. Det kan godt være, at det ser hurtigt ud, men det fucking irriterende er med at gøre. Kom ned! Nå, det kan jeg ikke, for der er ikke noget der. Fail, Robin. Kom med ned, kom. Nej, jeg vil ikke helt derned. Derhen. Nej, for fanden. Så går det i en map, der tager 100 år. Start den! Uresponsive shit. Og når jeg kan se, så det her er Men i mindste kan man da høre musik, imens man sidder og læser tekst. Eller optager lyd. Ja. Så er der så et kamera. Der er både video og normalt kamera. Jeg tager bare normalt DC. Og det kan du se her. Man tror, hey, jeg har ikke trykket, men hey, det loader. Altså 100 år. Det pisser mig af. Der ikke står en loadbar eller sådan. Så har vi så det her. Du kan se, kvaliteten på det kamera er virkelig dårlig. Der er et lyst område lige midten, og så er der mørkt overalt. Og så fandt du den menu, der oppe i toppen. Hvordan bruger jeg den? Gæt hvad? Det er tænd- og sluk-knappen, der kører rundt i menuen. Det er sgu da ikke logisk. Tænd- og sluk-knappen til tænd- og sluk med. Ikke at komme rundt i menu. Åndsboller. Den der menu der, den kommer du rundt i via tænd- og sluk-knappen. Det er sgu da idiot. Se. Hvad giver det? Det er da no sense. Ja. Nu tænker jeg nok. Ja, fint. Den er lort. Og den har kostet. Den har været spild af penge. Hvordan kan den så sammenlignes med den normale? Kan den overhovedet ikke. Her har vi en ægte iPod Touch. Det er en anden generations iPod Touch 2G. Kan man se allerede forskellen lidt i størrelse. Men her kan man se det der. Der er en fordybning i touchscreen. Og der var også en mærkelig plastik på, som virkelig stank af helvedes til.
Jeg har min normale arbejde touch. Ingen noget, helt flad, dejlig. Skinnende bagside er, okay, ridset, men dejligt design. Helt sådan dejligt tynd. Her har vi den her. Tyk som en stems. Faktisk den her metalramme ude. Den er lidt tyk som en iPod. Og interface, du kan ikke slå det her. Det der total responsive. Og alt det hele. Og spille alt det, du vil have. Nu spørger du sikkert, hvad den har så kostet. Jeg har givet 1800 for 16 gigabyte. Det var på grund af, at jeg var lidt heldig. Jeg var heldig med den her. Men hvis du tænker på det. 200 kroner for 1 gigabyte. Nej, 300 gav jeg for det, men den koster 200 nu. 200 for 1. 1800 for 16. Og super interface, super touchscreen, stor skærm og det hele. Og god lydkvalitet. Så kører vi altså. Og ej sammen. Så det konkluderer vist allerede, at den her, den er været lidt lort, det ligger bare flyder ind ved mig. Og det der konkluderer også, hvor billigt pis det er. Så, det er sjovt, nu faldt bagsiden af. Den kører stadig. Ligger batteriet, ligger kameraet der, blabber. Den værd klods, skulle du se. Ja. Eneste grund til, at den ikke har fået hammeren endnu, det er fordi det er et gadget. Men jeg kan godt lide mine gadgets. Bortset fra den her. Til helvede med den. Jeg har overvejet superlinen. Som jeg siger, det er en sørgelig kopi, og den minder mig om, at jeg spildte penge på det. Altså, jeg var helt vildt vild. Jeg sad virkelig der. Jeg sad og savlede over en iPod Touch. Og så tænker jeg, den ligner den på en prik. Den kan garanteret det sammen. Og da jeg fik den, tænker jeg, shit, hvor den ligner meget. Og da jeg fik den ægte iPod Touch, så tænker jeg, fuck, hvor ligner den overhovedet ikke. Tro mig, hold kæft, mand. Og den er den grund til, at jeg fik den, det var fordi mine venner, og en af mine venner, som havde købt den, ved expert.dk, der han købte en gamle udgave, første generations, til 1500 kroner. Og jeg tænker, oj, nu slår jeg også til. Fordi jeg altid vil have sådan en. Den var så udsolgt. Og der var kun 16. Der var enten havde jeg valget mellem at købe en anden generations 8 gigabyte. Eller en første generations 16 gigabyte. Og anden generations, den kostede 1700 for 8 gigabyte. Og den her, men den første, altså nej. Den anden generations 8 GB kostede 1700 kroner. Første generations 16 GB skulle jeg af med 1800 kroner for. Så jeg tænkte, så får jeg en gammel iPod. Og, men den kan jailbreakes og sådan noget der. Men så tænkte jeg, så køber jeg den. Men da jeg så kom derhen, så fik jeg en iPod Touch 2G i stedet for. Og jeg tænkte lige bare der, det siger jeg ingenting om og bare går som ingenting. Og så fik jeg en iPod Touch 2G for 400 kroner mindre, end den koster. Det synes jeg var genialt. Og det er noget af de bedste penge, jeg har nogensinde brugt. Jeg bruger den hele tiden. Jeg bruger den hver dag. Jeg bruger den til e-mails. Jeg bruger den til iSabro. Jeg bruger den hele tiden. Så hvis du vil have et gadget, så skal du have en iPod Touch 2 3G. Det er et ultimativt gadget. Det koster ikke. Den er billig. I forhold til alt andet. Jeg vil sige også, hvis du skal have en MP3-afspiller, hvis du vil have en touchscreen MP3-afspiller, MP4 for den sags skyld, hvis du vil kalde det, lad være med alle det her Sony Ericsson wannabes der, man. Altså, du kan nok sige, den koster kun 1500 for 16 gigabyte. Nej, ikke 1500, nu koster den her 2200 normalt. Så plejer jeg at sige, den koster 1800 for 16 gigabyte. Den er meget bedre end iPod Touch. Ja. Men så mangler du ligesom alle apps, og du mangler alt det seje lir. Du kan få alle seje spil og sådan noget. Du mangler så meget, hvis du ikke køber en iPod Touch. Tro mig, hvis du vil have en MP3-spiller, der er sej, der kan så meget, der kan helt vildt meget, mere end bare være en MP3-spiller, og du vil lige tage ofte lidt penge, køb en iPod Touch. Det er ikke noget Apple-mode-device, bla. Du skal ikke være bange for, at du kan sådan en. Det er noget unikt, og det er ikke bare mode. Tak for sådan noget.